Vores overordnede emne er jo magtens sprog, og inden for det her emne, der er vi tænkt til at snakke om den forførende nationalsocialisme, og hvorfor der var så mange mennesker, som blev tiltrukket af nationalsocialismen, og hvad den gjorde for specielt at tiltrække lige præcis ungdommen. In den 30er Jahren Deutschland war benachteiligt und brachte ein Führer, es gab Hoffnung für mehr Arbeit und Stabilität in dem Land. Als die NSDAP in den 33er die Macht übernahm, war so große Freude für die meisten Deutschen. Es wurde versprochen Gleichheit und die Möglichkeit, eine Arbeit zu finden. Die Jungen war auch begeistert für NSDAP. Jugendorganisationen war verboten in Deutschland, aber Hitlerjugend und Bund Deutsche Mädel war die einzige Möglichkeit zu einer Gemeinschaft. In 1993 die Zahl der Mitglieder erreichte 8,7 Millionen in Hitlerjugend. Die Jungen könnten Teil einer Gemeinschaft sein. In den Text der BDM als Heimat, ein Mädchen erzählt über Bund Deutsche Mädel. Sie erzählt, sie wurden Klassenkameradinnen und sie möchte ein Teil einer Gruppe sein. Sie könnten in eine Gemeinschaft aufgenommen werden, wo sie für das Land verdienen könnten und zur gleichen Zeit sie ihre Identität zusammen mit anderen gleichaltrigen Jugendlichen finden. Es gab Gelegenheit für Bildung, ob sie reich oder arm waren mir gerade fühlt. Alle haben die gleichen Uniformen, wie sie tragen sollten. Nach dem Zweiten Weltkrieg Millionen von Hitlerjugend fühlten Scham und Verzweiflung, da sie sich mitverantwortlich für diese Aktionen, die Nazis durchführten, fühlten. So plötzlich hatten sie nicht der Macht über sich selbst, aber sie wurden sondern von der Gesellschaft besitzt. Sie sollten bereit sein, sich in den Dienst der Gesellschaft zu opfern. Die Gesellschaft ist ein Körper laut der Gesellschaftsverständnis des Nazismus. Alle Zellen sind notwendige, aber einige Zellen sind mehr bedeutsam. Hitlerjugend var den officielle ungdomsafdeling i Tysk Nationalsocialistisk Arbejderparti. Hitlerjugend skolede unge drenge mellem 14 til 18 år i nationalsocialismens ideologi, tekster og sange. Fysisk træning var en fast bestanddel af aktiviteterne i Hitlerjugend. Det hang sammen med den nationalsocialistiske racelære, der var et centralt element i den politiske opdragelse. Den ariske race, som man mente det tyske folk hørte til, blev forbundet med en sund krop og såvel som en veludviklet intelligens, og derfor skulle det tyske ungdom også træne sin fysik. Det psykiske havde altså næsten ingen betydning, og de svageste blev derfor udelukket af systemet. Medfølelse og medlidenhed var altså ikke noget, der hørte hjemme i Hitlerjugend. Idealiseret træk såsom en stærk vilje og ansvarlighed blev dyrket i den nationalsocialistiske ideologi, og de unge drenge blev dermed skolet i skydeøvelser, fysisk træning og udflugter i terrænet. De unge drenge blev også lært i at tilhøre en fællesskab. Nationalsocialismen handlede nemlig også om at skabe et fællesskab blandt dem, der var udvalgt til at være med i det ariske fællesskab. Af den grund blev der i Hitlerjugend ikke lagt vægt på standsforskelle, og alle var i udgangspunktet faktisk lige. I filmen Napola bliver arbejderdrengen Friedrich på grund af sit store talent inden for boksning og formentlig også hans ariske race tilbudt en plads på den nazistiske eliteskole Napola. Dette er Friedrichs store chance for at komme væk fra arbejderklassen og udvide sin egen drøm om at blive professionel bokser. I starten af filmen kommer Friedrich til Napola med en meget positiv forforståelse om, hvordan hele deres skolesystem er, og hvordan han kan udvikle sig. Og måske lige frem gå hen og blive en professionel bokser. Og her vil jeg også gerne vise jer et klip, hvor vi ser ham få uniform på, og hvor stolt han er over at være på den her skole, og den her uniform gør han ligesom også til en del af fællesskabet på skolen.
Som sagt byggede nationalsocialismen blandt andet på, at hele nationen var et stort fællesskab, og at alle kunne bidrage med noget nationen lige meget hvilket kår man kom fra. I det næste klip, jeg vil vise jer, der ser vi skolens fører, som står og fortæller hele skolen, at alle elever på den her skole er lige, og alle står over for de samme muligheder. Men også, at alle er en del af det her store fællesskab. Igen kan vi også se det her klip, hvor stolt ham her Friedrich han er for at være på den her skole. Til sidst i filmen ændres hele den her forforståelse, som Friedrich har, og han får en revideret forståelse af skolens ideologi. Hermed sker der også et sammenfald, eller måske ligefrem et misforhold, mellem hans sociale og personlige identitet, i og med at det går op for ham, at han ikke vil være med til skolens handlinger længere. Det ses også i de næste klip, som jeg gerne vil vise jer, hvor vi ser den her glæde og begejstring, som tidligere var i hans ansigt, ligesom er væk, og nu ser han bare enormt fortvivlet ud og måske ligefrem vred. Und vor allem